Vi går i gang nu. Nu optager vi. Nu kører vi. Now it goes. Vi dopper, gør vi. Vi dopper nu, gør vi fandme. Det gør vi fandme. Nu, vi har godt, det var ikke så lang tid. Jeg hedder Jeppe. Jeg hedder så Rasmus. Og vi kører. Og vi er blevet lige nu. Og vi skal ind om 5 minutter. Det er bare til at køre mig. Så, vi har valgt at... Vi har om det her om gener. Og ja, jeg sagde så 2 små drenge. Vi vil lige kommentere og lidt på filmen. Og lydet, det er bare rart, er det ikke det? Jo, det er det er i hvert fald bedre end det, der er på filmen original. Der fortæller vi lidt om, at generne i kroppen... og den sorte dreng, han smiler meget. Ja. Rigtig meget. Det viser lidt, hvor vi bruger musklerne i ansigtet. Og nogle muskelgener, vi har, og så videre. Det er ekstremt unaturligt. Og nu kører vi ind i øjet på Neon. Hej Nedreng. Så går vi videre til, nu kommer vi til billedet. Ja, nu kører vi ind i generne. Nu kører det ligesom en rutsjebane. Og nu vinder ham, og nu kommer der en kæmpe stor hvid plet. Ja, det er en celle. Og nu går vi ind i cellen, og ja, det er en meget flot celle, det. Nu kigger vi ind i cellekernen. Og ind i den her cellekerne. Her, den størker her. Så går vi ind, og der er... Kromosomer. 46 kromosomer i hver celle. Ja, og så... Og der er 23 par, ja. De 46, ja. Ja, og hvis du så tager DNA-strengen fra hver kromosom, så bliver det 6 feet. Eller 6 gange 30 cm. Hvis du nu... Det er bare ud af en kerne, ikke? Ja, for hver celle. Ja, lige præcis. Ja, lige præcis. Og hver celle, i den cellestreng, der er DNA-koden. Som man, det har meget glemt. RNA, som vi kommer her. som muligvis kommer det senere, vi ved det ikke nu. Vi kan ikke rigtig se det. Vi skal tænke på, at vi kan ikke se billedet her. Vi kan faktisk ikke se det. Vi har kun sekunderne. Så vi skal rimelig gætte os op til, hvornår det kommer. Men vi håber, det bliver godt. og hvis ikke, så må I bare skyde os. Ja. Hvad vil I gøre ved det? Ja. Okay, nå. You go. Der er en lille DNA-streng, tror jeg. Og så nu går den, og vi ser RNA'en her, den er nok, jeg ved ikke om den er kommet. Den kører så på sidespor med den, som ser at gå ud det samme, når vi har generne. RNA'en, den henter faktisk proteinerne. Den koder for de proteiner, der mangler, og proteiner er så lavet af aminosyre. Ja, det var noget med noget med aminosyre, det er rigtigt. Men det er så det, den gør. Så kører den så. Så vi får nogle proteiner i kroppen, det er egentlig det, den gør. Ja. Og RNA'en, det er det, man kan se på alle mennesker, de har forskellige DNA. Ja, lige præcis. Det er det, der gør os forskellige, ikke? Altså vores celler er forskellige og så videre. Det er egentlig grundlæggende for alle celler. Lige præcis. Det er DNA, det er nok også det, alle kender. Ja. Yes. Så jeg ved jeg har ingen idé om, hvor vi er nået til i filmen, men det samme her, jeg håber, vi rammer nogenlunde plet. Vi har en halv minut nu til at fortælle lidt om ja. Så skal vi se at komme ud af drengens krop igen, så det kan være, vi kommer ud af øjet på den anden dreng. Hvis vi er rigtig heldige, så kommer vi ud af det andet øje. Sådan af den anden dreng faktisk også. Altså, det finder vi ud af nu. Ja. Så. Det kommer lige om lidt, tror jeg. Er det nu, vi gør det? Ja. Nu kommer vi ud af øjet på den anden. Se, prøv at se, det er magisk. Og nu har vi så gennemgået en rejse gennem en lille nærdrengs øje og ind i hans celler, ind til en anden lille hviddrengs. Ja, og her til sidst, nu vender de sig om, og så råber de faktisk i filmen, i den rigtige film, originalteksten. Se min røv! Se min røv! Kom nu, kig på den! Kig på den, nu går jeg! Ja, og så går de ind og spiser noget kage. Mange tak. Ja, det var så... Vi har mange hilsner på Jeppe Rasmus. Lige præcis. Salut! Eller, ja, farvel. Goodbye.